skal vi lige have den her til at brænde først. Vi ser om det ikke er godt nok. Men egentlig så er det nok bare lige at give dem lidt røg igennem hullet her, så er de klar over, at nu er jeg her, og det er mig, der bestemmer. Man kan også sådan lige banke lidt på, så ved de, at nu kommer der altså noget forstyrrende. Lige så forsigtigt. Så tager vi sigtigt fra pladen af. Det gælder om at bevæge sig roligt. I slow motion bevægelser, så reagerer bierne ikke på det. Når en dronning hun lægger æg, så stikker hun bagenden ned i sådan en celle her. Og når der er gået 3 dage, så klækkes ægget, og vi nu bliver til en larve. En ganske lille larve, som ligger i en væske af gelé royal. Og den er larve i 6 dage. Derefter så overgår føden til at være en blanding mellem pollen og fodersaft. Så bliver cellen her, eller larven, den bliver forseglet, det bliver lukket. Derinde der strækker den sig, så den ikke længere er en rund larve, altså ligger som en rund cirkel hernede, men den strækker sig, så den rager lige opad. Og der spinder den så et net, et silkenet. Så begynder larven herinde og efterhånden at ligne en bi. Den har først får den øjne, mørke øjne, og den udvikler vinger og ben og så videre. Det sker alt sammen herinde bag forsejlingen. Og 21 dage efter, så kommer bien ud. Den gnaver selv hul i forsejlingen og kommer ud. Og det første den gør, det er, den bliver ammet af ammebierne. Og så stikker den ellers selv kroppen ned i cellen og prøver at rense den for skidt og møg, så dronningen kan lægge et nyt æg. Se, hvis vi kigger her, så kan vi se dronningen. En noget længere og slank dame, der går her. Og typisk så vil hun have en kreds om sig af bier, som der giver hende gelé royal. Hun bliver fodret med gelé royal hele sin levetid. Vi kan se nu, at der dannes ligesom en cirkel omkring hende, og de slikker hende. De slikker hendes sekreter i sig, og hun giver dem sine duftstoffer feromon, og igennem sine kløer udsender hun et hav af forskellige dufte, som regulerer hele samfundet, så de kan finde ud af, om de nu skal til at gøre plads til, at hun kan lægge æg, eller om de skal samle pollen eller honning, om de skal til at bygge, eller hvad de skal. Men prøv at lægge mærke til, hvordan at de står i en cirkel omkring hende, og nusser hende og forplejer hende. Dem, som der er omkring hende, dem siger man, at det er dronningens hof. Sådan en dronning, hun kan være lidt svær at få øje på. Og af og til, så har jeg brug for at finde hende, fordi hun skal skiftes ud. Hun kan leve en 4 til 6 år. Men fra hver år, der går hun ned i æglægning. Og det er jeg ikke interesseret i. Jeg vil gerne have en familie med en optimal dronning, der kan lægge så mange æg som overhovedet muligt. Så er det. Så fik jeg hende. Sådan her holder man hende i forhovedet. Så det der er meget vigtigt, det er, at man ikke holder på selve bagkroppen der, fordi der har hun alle sine æg i 2 æggestokke. Og hun skal nu mærkes, så får hun en lille rød klat oven på midterkroppen. Og den skal lige tørre lidt i solen.
Og mens den gør det, det er vigtigt, at man ikke lige smider hende ned nu, for nu lugter hun af det her maling. Og så lugter hun jo anderledes end resten af familien, og så kan det være, at de ikke accepterer hende. Der skal vi have en saks. Her. En lille saks. Og saksen her skal vi bruge til at klippe lidt af hendes ene vinge. Sådan en tredjedel af vingen, det klipper vi af her. Sådan. Så hvis hun nu vil flyve væk med en sværm, så kommer hun ikke ret langt. Så falder hun ned til jorden. Og der betragter de hende som at være syg. Men så nu er hun der. Og så går alle bierne ind i huset igen. Så jeg er fri for at miste en sværm. Så nu kan vi sagtens se dronningen. Og sådan en dronning her, den er virkelig kommet ud fra en celle som denne her. Og hvis vi forsigtigt pakker den op, så kan vi se, hvor langt den har udviklet sig. Og den her larve, den har strukket sig. Vi kan se, at det ikke er nogen rundlarve længere. Den har strukket sig, og den er blevet forpuppet. Og hovedet, som jeg er ved at prøve at få ud nu her, det ligger nede i den anden ende. Ja. Ups, sådan der ser dronninglarven ud. Og hovedet, det er det, der sidder oppe i den ende her. Men det er jo ikke rigtig blevet til noget hoved endnu. Men det vil det senere, så vil det første, der vil dannes, det var øjnene, mørke øjne. Så begynder der at blive dannet vinger og så videre. Den her larve, den forpupper sig, og så inde bag forpupningen, så er det, der bliver dannet øjne og vinger. Så forvandler den sig, ligesom vi også ved, at en larve kan blive til en sommerfugl. Se, der er så en, der lige har stukket mig her. Og så gælder det bare om at tage med sin negl og skrabe brodden væk. Og sådan en brod, det er en levende ting. Hvis man kunne kigge meget tæt på den, så ville man se, at der er en giftblære, som der ville blive ved med at stå og pumpe giften ind i mig. Og brodden selv, den har modhager på, så når den begynder at arbejde sig ind i sådan en blød hud, som jeg har her, så kommer den ikke ud igen. Nu tager jeg lige og tørrer den af med neglen her. Så selve brodden, det er 2 stiksave, som der har modhager, og ovenfor der sidder så selve giftblæren og en slags hjerte, der næsten står og pumper. Og ved hver pumpeslag, så sendes den ene stiksav ned i mig. Samtidig så bliver der sprøjtet gift ind igennem nålen, som der sidder i midten af de 2 stiksave. Og så